stille område omkring Suus. Det første sted, vi besøger, er byen Mokniene, hvor der hver onsdag afholdes et stort landsbymarked. Her er vi kommet ud til havet, til den lille fiskerby Madja. Her ser man tit, at der står nogen og slår blæksprutter ned i jorden eller banker på dem med kæppe. Det er for at gøre dem bløde og møre, da de ellers ville være næsten helt uspiselige. Det sidste sted, vi besøger på turen rundt i Sahelområdet, er byen El Djem, som især er kendt for sit romerske kolosseum. Hvad er det, der er?
Næste dag, torsdag den 9. kører vi 140 km nordpå til Tunesiens hovedstad Tunis og Carthago. Her i udkanten af Tunis besøger vi først Bardo-museet, som har verdens største samling af romerske mosaikker. Kilometer fra det nuværende Tunis besøger vi udgravningerne af det gamle Carthago, som i oldtiden var en meget stor handelsby. Efter vi har forladt oldtidsbyen Carthago, kører vi forbi præsidenten Habib Bourguibas vinterpalads, for her at komme op i den lille mauriske bjergby Sidi Bouzaid. Her er man blevet enige om, at alle husene skal være hvidkalket, og alle døre og vinduesrammer skal være malet blå. Charlie.